Systemet rent teknisk fungerer ved det, der hedder powerline-kommunikation. Det vil sige, at det er ikke trådløst, men bruger den eksisterende 230 volts kabling til at kommunikere i. Det betyder så, at installationen går lynhurtigt, for man skal bare skifte sine gamle passive komponenter med Sense-Home-enheder, og så er installationen overstået. Vi har valgt at lægge controller-funktionaliteten ud i de enkelte enheder, det vil sige, at man kan starte med en stikkontakt, hvor man gerne vil spare noget strøm, og så har man den fulde funktionalitet der. Jamen så tager man jo egentlig sin traditionelle stikkontakt op ud og sætter Sense-Home-stikkontakten i. Det kræver for en fagmand, det kræver 5 minutters arbejde. Så sætter man vores PC-boks, som er en lille sort kasse med 2 ledninger. Den ene sætter man i stikkontakten, og den anden sætter man i USB-porten på sin PC. Og så har man kontakt til systemet, og så kan PC-softwaren så konfigurere systemet, og man kan udlæse f.eks. forbrugsdata på enhederne. Installatøren kan installere systemet og lave den nødvendige konfiguration baseret på boligejerne og familiens behov, eller man kan vælge selv at gøre dele af det eller det hele. Man kan udvide det, som man egentlig måske både har økonomi og har behov for. Det kræver jo egentlig ikke ret meget mere. Man kan også gå ind og bruge det i renoveringer, ikke? Hvor man går ind og man kan faktisk tage Sense-Home-stikkontakten, sætte den direkte ind i eller skifte den ud med en normal stikkontakt, og den vej rundt lave det. Men ellers så kræver det ikke nogen ekstra installation for at installere det.